show. Know that for sure. Different than them over there. This is for show. This is for show. Look at me down, let me down. This is for show. This is for show. Okay, jeg står og synes lige på toilettet. Jeg er i praktik. Jeg har ikke sagt det endnu. Det må jeg virkelig undskylde, men jeg har ikke lige haft tid til at filme i morges. Jeg er i praktik, for jeg er i praktik i skolen. Okay, så er det virkelig, jeg kan godt mærke. Men det var fordi jeg ikke. Oh my god, okay. Okay, jeg skal tage frem, jeg kan godt mærke. Okay. Jeg er i praktik i den her uge, så derfor er jeg her ved et sted, hvor de designer ting. Og jeg kan lige være kreativ, så derfor er jeg her. Så jeg filmer nok ikke så meget her, men måske lige nogle klip en gang imellem. Så ja, det er min vlog. Vi ses. This is for show. Switches, we don't hit the rim. This is for show. It's not for show. This is for show. It's not for show. Okay, jeg er lige på vej hen til min mors arbejde, fordi at jeg vil først hente mig klokken 1 lige nu. Så venter jeg min arbejde, så hun kan køre mig hjem. Jeg er ret langt væk hjemmefra. Jeg kan ikke gå 10 kilometer for at komme hjem. Okay, jeg er der med 30 minutter. Ej, 13 minutter. Ej, okay. Det mente jeg ikke lige. Det er ret hyggeligt at lave vlogs. Jeg ved bare ikke lige sådan, hvad jeg skal kalde den her vlog endnu, men det ved I jo allerede, men det ved jeg ikke endnu. Nu er jeg her om 6 minutter. Nu skal jeg sove. Like you when you're talking to me. A little bit of this, a little bit of that. Every day with you is a movie. Nu er jeg ankommet. I've been trying to tell you it's not enough, yeah. But when the time is right. Girl, you chose it. Okay, jeg er hjemme igen. Oh my god. Ej, seriøst, jeg er så træt. Jeg er så smadret. Oh my god. Er mit hår dog? Som I nok har set på min shorts video i går, så har jeg lavet det her om. Seriøst, det er meget pænere end før. Undskyld for rodet herovre, det skal jeg ikke lige tage af. Men seriøst, det er blevet så flot. Jeg synes virkelig, det er sådan meget mere enkelt end før. Og sådan mindre rodet. Og så nu mangler jeg bare lige min seng. Jeg har lige købt noget lige så stort sengetøj, som jeg skal på. Og herover der er der virkelig også rodet. Den har faktisk lige fået solgt på Vinted, så den skal jeg af med nu. Og den er også ved at sælge, så den har måske også til at solgt, når jeg ser video. Men jeg vil ikke få pustet lige nu. Ej, undskyld. Okay. Vi ses senere. Det kan godt være, jeg kommer til at filme så meget i dag. Men det håber jeg er okay for jer. Jeg vil sætte mig sammen. Det er nu. Og så kigger vi det her rod seriøst. Her har jeg faktisk rodet lidt op, fordi jeg skulle sælge noget. Men her, altså, hvad fanden foregår der? Jeg kan ikke mere, okay. Der er gået lidt tid siden jeg sidste filmede, men det er fordi jeg kan ikke sætte på. Altså, kig på det her. Hvad er det her? Ikke altså. Men i det mindste har jeg lige fået en plade chokolade. Jeg kan ikke æde det nu, fordi jeg skal have aftensmad, så det kan jeg ikke. Fordi jeg er så træt, jeg ved ikke, hvad der er min energi gør, den er helt nede. Så det er ikke mere over noget. Det er ikke sikkert, at jeg kommer til at finde sådan mere i dag. Jeg tror mere sådan, jeg bare lige slapper af med det. Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and all. Så kan vi jo gå ind og se. Der har været udvalg. Men jeg er blevet gået sammen herhjemme. Så nu kan der jo vist være 2 planer og en ekstra planer.
filme mega meget, som jeg sagde i går også. Men måske det små klip engang. We ses. Mit outfit i dag. Bare lige sådan. Den har så et par grå bukser. Og så bagved. I'm done. Think about me more than once or twice. You got me just going down your hell. 'Cause you're way too late to ever sympathize. Baby, good girls come to heaven, but you're not one of them. You're not one of them tonight. I can't deny that you are precious, but you're not one of them. You're not one of them tonight. Baby, good girls come to, but you're not one of them tonight. Baby, good girls come to, but you're not one of them tonight. Baby, good girls come to heaven. Where do you got these anger issues? It's making you turn to a different kind. Hjemme igen. 편히 샀던 것도 잘못인가요? 나 차가운 도시의 따뜻한 여잔데 그냥 좋아한단 말도 안 되는가요? 솔직하게 난 말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 Oh no, oh no, oh no, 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 no. Prøv at sige noget mad. En tonesalat med altså iced tea, som vi købte i Menu, som I kunne se, vi var i. Mig og min mor. Jeg elsker iced tea. Så nu vil jeg lige spise noget mad. Ligger lige der. Okay. Hvad er det? Hvad er det? Hej. Nu kan jeg spise mad. Nu spiser hun lidt mad. Og det regner, så det er fint tørnet. Det regner kun en lille smule. Så det er okay. Fint ikke ved. Let's go. Huh? Hjemme igen. Den sidste nu. praktik igen den sidste dag. Sidst på dagen, der skal jeg virkelig præsentere foran alle, der arbejder her. Seriøst. Jeg er virkelig nervøs for det. Jeg ved, det nok skal gå godt, men alligevel, altså sådan... det ved jeg sgu ikke lige. Det ved jeg sgu ikke lige helt. Det er splat, når jeg, altså, kun sådan 2 minutter, måske 5 minutter. Det er ikke så slemt, når jeg tænker det. Vi ses. Listening to you heart pump out some new soulmate. She's so perfect, blah blah blah. Run to me, confess your love, at least just let me say that. Jeg skal lige præsentere om 10 minutter. Oj. Jeg ryster helt. Okay. Okay, det smager godt. Jeg kan godt. Det er ikke engang så slemt, når jeg først er der. Så er det fint. Bye bye.
Your morning eyes, I could stare like watching stars. I could walk you by